Man kan ikke, i hvert fald meget, meget svært, at bygge et niche-cool brand, som samtidig skal have mainstream-appel, som kan blive kæmpe, kæmpe stort og være i 180 lande og sælge for lige så meget, som Coca-Cola og McDonald's gør. Det er meget, meget svært. Der bliver du simpelthen nødt til at omfavne bredden, hvilket betyder, at du bliver nødt til at give afkald på nogle ting ude i ekstremerne, som for eksempel at, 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 at virkelig være det der premium-valg. Det kan du ikke. Det kan du så på brandstrategisk niveau gøre på andre måder, som Coca-Cola, der vil vælge at sige, Nå, men nu har vi som koncern Coca-Cola, og vi har også en, et produkt, der hedder Coca-Cola, men vi ejer også Fanta, og vi ejer Vuse uh, Water, og vi ejer Mineral Water, eller Vitamin Water, eller hvad det hedder, som alle sammen kan være forskellige produkter, der så kan lægge sig andre steder i det, der hedder produktporteføljen, og så sælge til nogle andre. I forhold til det her med produktlivscyklusen, ja, altså det her have early adopters, eller hvad de hedder, det er en god idé. og man kan godt gå fra at være og have early adopters til så at, at tage det store mainstream-marked. Det kan man sagtens. Men det kræver, at man på et eller andet tidspunkt begynder at afbøje sit brand en lille bitte smule, så det ikke længere er totalt i forfront af det innovative. Fordi så mister du bredden. Du skal også have herre fra Danmark med, og alle os, som er skide glade med det her. Vi skal også ligesom kunne købe ind på det. Så på et eller andet tidspunkt bliver dit brand nødt til at være lidt bredere i sin appel, være lidt mindre differentieret i virkeligheden, være lidt mindre nichebred og være langt mere bare bredt acceptabelt og godt nok. Er det en af de sådan største, største myter, som man, altså man kommer med, det her med, vi skal virkelig skille os ud, vi skal virkelig være unikke, vi skal måske også have lidt for mange ord knyttet på, hvem vi er som brand, i forhold til, hvad forbrugerne egentlig gider at huske på i sidste ende? Det er en af de ting, vi slår rigtig meget for trummen for i min lille virksomhed. Det er, at det, det kan godt være, det er vigtigt, at du er, at, at du er øh, opfattet en lille bitte smule anderledes, men det er på ingen måde så vigtigt, som du selv render rundt og tror. I hele min uddannelse, både på, øh, både på gymnasiet og i, i, øh, på universitetet, og alle de bøger, der jeg har læst osv., der handler det her om at skille sig ud, at have særpræg, at være differentieret og være anderledes end de andre, og finde sin unikke øh, ståsted. Det har fyldt utrolig meget. Mange kender måske den der teori, der hedder Blue Ocean, Red Ocean strategien, hvor man skal lade være med at gå ind i Red Ocean, men man skal finde sit Blue Ocean osv. Der er rimelig meget empiri og videnskab efterhånden, der peger på, at det, at du er opfattet som anderledes, det er ikke lige så vigtigt som overhovedet, at du er opfattet som værende noget som helst. Det er meget, meget vigtigt, at folk de først og fremmest kender dig, dernæst, at de ved, hvad det er, de kan købe af dig, hvor de kan købe det henne, end at de synes, du er anderledes. De tre første ting her, at de kender dig, at de ved, hvad det er, man kan købe, og de ved, hvor man kan købe det, er langt vigtigere, end at de synes, du er anderledes. Og differentiering som disciplin er nok blevet oversolgt og overgjort ret meget af reklame- og brandkonsulenter de sidste 20-30 år der har skrevet bøger og stolper op og stolper ned omkring positionering, og hvordan man positionerer sig imod, og hvordan det er, at man skal gå ind og dominere og eje et eller andet øh, form for center inde i hjernen, hvor at, når jeg tænker på sikkerhed, så tænker jeg bare Volvo med det samme. Når vi rent faktisk laver helt videnskabeligt korrekte, metodiske analyser af, hvad folk de mener om brands, så er der stort set ingen forskel på, hvordan folk de rangerer dem. De er fuldstændig ligeglade. Og det er i virkeligheden derfor, at det hele det kommer tilbage til en af de kerneteorier, der ligger i den evidens- og vidensbaserede marketingteori, der er kommet de sidste 10 år. Den kommer fra en, en mand, der hedder Byron Sharp, som kommer fra et øh, institut, der hedder Ehrenberg Bass Institute i Australien. Han har skrevet en bog, der hedder How Brands Grow, og i den bog, der kortlægger han nogle af de primære teorier, og det hedder empiriske generaliseringer, ud fra et ret stort datasæt af, hvad der rent faktisk flytter et brands salg kommercielt over en årrække. Og det, at du er anderledes, det er ikke ret vigtigt. Det, at du først kommer i hovedet på folk, når det er, at de tænker på en kategori, det er det vigtigste. Det vil sige, hvis jeg siger til dig, skal vi ikke tage ud og spise i aften? Det første, du tænker på der, det er formentlig også det brand vi så ender med at, øh, op, op, at komme til. En af de analyser, som McKinsey har lavet, som har bakket op omkring den her, øh, den her teori, det er blandt andet, at jo højere involvering du har i kategorien, jo større sandsynlighed er der for, at det brand, eller de brands, som du tænkte på første gang, du tænkte på at købe i den her kategori, det er et af dem, du vælger. Så lad mig give dig et eksempel. Når du skal købe en bil, hvis de første to brands, du tænker på, er Volkswagen og Peugeot, så er der 300% større sandsynlighed for, lige meget hvad du gør bagefter. Lige meget om du går ind på Google, og du undersøger det hele, og der er folk, der viser dig reklamer, og du tager ud og besøger forhandlere. Der er 300% større sandsynlighed for, at du ender med at vælge en af de to brands, end et af de andre. Fordi at risikoen for at tage fejl bliver større, jo mere involvering du har i kategorien. Og det er stik imod, hvad jeg selv er blevet undervist i. Det er det, jeg er blevet undervist i, som, da jeg gik på universitetet, det var, at den digitale verden, den er nu kommet og rusket i hele den her forbrugerrejse. Og forbrugerrejsen er nu ikke længere en trakt, den er cirkulær, og man starter med at formulere et behov, at jeg skal have en bil. Det kommer ofte i en eller anden form for livsfase. Du er blevet far, eller du skal til at blive det, eller du er flyttet et andet sted hen, så dit behov ændrer sig. Du skal du have en ny bil, eller du skal have en bil for første gang? Så går du ind i en eller anden rationel, aktiv, evaluerende fase, hvor man googler, så frem. Man kigger på bilbasen, man kigger på specs og priser, man besøger nogle forhandlere, og så går man ud og tager et rationelt, klogt, oplyst valg om, hvad for en bil man så skal købe. Det er bare ikke sådan, de fleste mennesker rent faktisk ender med at købe en bil. Det kan godt være, at de går ud og, øh, og, laver en masse analyser af, om det skal være en stationcar, eller en lille bil, eller en elbil, eller en hybridbil, eller en benzinbil. Skal det være diesel eller ej? Men i sidste ende, det er brand, du vælger, som alle sammen har biler inden for de her forskellige produktkategorier, det er ret meget styret af, hvad det var, du første gang tænk på da du tænkte på bilkategorien.